Redaktionsuniversitetet. Mit navn det er Christa Breum Amhøj, og jeg vil nu fortælle jer om en proces, vi har arbejdet med i Faxe Kommune, der handler om lokal bærekraft. Anledningen var, at kommunen skulle i gang med at lave en børne- og kulturfestival, og det vil vi gerne prøve at gentænke, sådan så det er en børne- og ungefestival, vi laver i samspil med civilsamfundet. Men vi ønskede også at gøre det på en måde, så det ikke kun var kommunen, der bestiller en række serviceydelser eller produkter hos kulturaktørerne, men vi vil gøre det på en måde, der handler om i langt højere grad at sammenvæve ressourcer på kryds og på tværs af offentlige institutioner, civilsamfund og med afsæt i de lokale ressourcer. Denne her præsentation handler altså om, hvordan man kan gå fra at lede på serviceydelser til i langt højere grad at lede på det, man kunne kalde et regenerativt velfærdsdesign. Velkommen til. Vi skal starte fortællingen om at gentænke offentlig ledelse med lokalpolitikerne i Faxe Kommune. De har været i Edinburgh og er blevet inspireret af en børne- og ungekulturfestival, og de overvejer nu også at skal skabe en børne- og ungekulturfestival i Faxe Kommune. Ambitionen med børne- og ungefestivalen er at forsøge at skabe nye former for fællesskaber for og med unge, som kan være med til at gøre, at de i højere grad trives. For som i alle andre kommuner er der udfordringer med børns trivsel. Når kommunen gerne vil lykkes med at skabe fællesskaber for og med børn og unge, og når de gerne vil lykkes med at bruge kunst og kultur og musik som en måde at skabe fællesskaber på, så betyder det også, at man ikke bare kan gøre det samme, som man plejer. Altså det, der ligesom er over i den venstre side, som handler om New Public Management. For her der tænker man i højere grad det som en ydelse, som noget man har på hylden, og som man kan give til en særlig gruppe, og så har de deltaget måske i 3 måneder, og så løber projektet ud, og det stopper, og så er det egentlig ikke blevet til et fællesskab. Hvis man gerne vil skabe fællesskaber for og med unge, så handler det i højere grad om at skabe relationer, og om at se, hvor er der allerede fællesskaber, hvor er der mulighed for at styrke nogle fællesskaber. Så det betyder, at vi bliver nødt til ledelsesmæssigt at bevæge os meget mere over på højre side, hvor det handler om offentlig entreprenørskab og om at skabe de her nære relationer. Så kommunens opgave bliver at stå i det her spændingsfelt mellem det kendte New Public Management og det lidt mere ukendte offentlige entreprenørskab, og begynde at binde de her nye former for relationer sammen, og på den måde også flette det ind i den kendte måde at organisere på. Så den fælles mission, det bliver ikke kun at implementere og skabe en børne- og kulturfestival, det bliver i virkeligheden også at bruge det som en anledning til at skabe lokal bærekraft og sikre sig, at det lokale sted og det lokale steds fællesskaber og relationer kan nære hinanden og kan dyrke og skabe flere og flere fællesskaber. Den måde at arbejde på betyder også, at lokalpolitikernes rolle må gentænkes. Det er det, som direktør Ida Byrke Sørensen fortæller om her. Den måde. Når vi arbejder med lokal bærekraft, så arbejder vi jo også på en anden måde og politisk, fordi politikerne de er jo mere en form for sådan overordnet retningssættende og kan ikke helt fornemme eller vide, hvor vi når hen med vores projekt eller vores arbejde. De formulerer ligesom problemstillingen. Her der snakker vi om trivsel blandt børn og unge, og hvordan vi kan bruge kulturen som løftestang til at forbedre trivslen. Så det er ligesom det, de arbejder med, det store, komplekse problem. Og så giver de det jo fri og lader borgere, forskellige aktører, også som administration, og finde ud af, hvordan vi kan arbejde med at skabe bedre betingelser for trivsel, og så få løst det her komplekse problem. Så det er jo sådan en lidt anderledes måde at arbejde politisk, men også spændende, fordi at de jo også skal give lidt fri for deres mærkesager, eller hvad man skal sige, og tænke mere en mærkesag som et vildt problem, som man gerne vil løse.
Vi skal nu begynde at zoome endnu mere ind på, hvordan Børne- og Ungekulturfestivalen bliver til, og hvordan den gror ud af de lokale steder og de ressourcer og kvaliteter, der er på de lokale steder. Og vi skal se, hvordan der både skabes et før, under og efter festivalen. Det vi skal se er, hvordan at det er aktionslæringsgrupper bestående af aktører på tværs af roller og siloer og sammen med civilsamfund og en masse kreative kræfter og børn og unge er med til at skabe nye former for relationer og kombinationer mellem for eksempel bibliotek og kulturområdet og det frivillige område. At arbejde med lokal bærekraft betyder ikke, at man bliver frisat ud til et kaos. Det handler derimod om at arbejde med nogle nye former for ledetråde, som har den fælles trivsel i centrum. Og de her ledetråde, som vi arbejder med i Aktionsuniversitetet i forhold til at skabe og nære den fælles trivsel, handler om mennesker, mærkbar deltagelse, mellemrum, mellemmenneskelighed og merværdi. Og det handler om at sætte en mission. I forløbet har vi arbejdet lineært med denne her proces, så vi har startet med at sige, hvad er missionen, og lade opgaven og stedet sætte holdet. Men efterfølgende er det tanken, at alle dem, der har været involveret i projektet, kan arbejde med de her ledetråde som et fællesskabende kompas, der hele tiden kan være med til at stille spørgsmål til, hvordan kan vi skærpe og fremme kvaliteten af den fælles trivsel i økosystemet. I det følgende skal vi høre nogle af de aktører, der har været med til at arbejde med lokal bærekraft, og som har arbejdet med at tage afsæt i stedet. Og vi skal lytte til, hvordan at man begynder at arbejde meget mere stedsbaseret, rummer nogle potentialer, fordi det er, når vi stiller os ud på stedet og kigger op til siden og rundt, at vi begynder at se nogle helt nye typer af kombinationer mellem institutioner, fællesskaber og aktører. Og det er her, vi begynder at kunne sammenvæve ressourcer på nogle helt nye måder, som vi ikke får øje på, når vi står inde på rådhuset, eller i sundhedscentret, eller i kulturområdet. Prøv at lytte med her til Benny, der fortæller om, hvordan han har opdaget, at det at starte med stedet kan noget helt særligt. Spændende, udfordrende og krævende at arbejde med velfærd, når man rigtig gerne vil tage udgangspunkt i de steder, man har, eller rettere sagt kombinationen af steder. Fordi vi er vant til at se meget isoleret på vores eget lille sted. Det kan være biblioteket eller folkeskolen eller noget andet, men prøv at se på det, som stederne kan til sammen, og det, der måske binder stederne sammen, og i hvilken sammenhæng man befinder sig. Hvad er det for et bymiljø, eller hvad er det for et landområde, der omgiver området? Rummer det reelt nogle ressourcer og nogle muligheder, som vi ellers ikke ser? Det synes jeg er både spændende og udfordrende, og det har forløbet her givet os ret gode muligheder for at dyrke, og jeg tror, at vi har uopdyrkede potentialer, som må komme i en senere runde. Tegningen her tager faktisk udgangspunkt i Faxe by og prøver at forbinde museet, biblioteket og en idrætshal sammen med skole, kirke, byområde og også en SFO, som befinder sig i området. Og for den sags skyld 2 kulturelle klassiske ting som en biograf og en anden særlig museumsaktivitet, som knytter sig til Faxe Kalkbrud. Og lige pludselig i snakken så opstod der et rum mellem disse bygninger og de aktiviteter, som de rummer, som kunne blive en aktivitetsplads. Det tror jeg ikke, nogen af os havde set på forhånd. Undervejs i processen får de kortlagt de forskellige steder i Faxe Kommune og finder ud af, at det særligt er 3 byer i midten af kommunen, der har brug for noget særlig form for aktivitet og opmærksomhed og social energi, hvorimod der andre steder i kommunen allerede er boblende aktiviteter. Det betyder, at
deltagerne begynder at gentænke, hvad festivalen egentlig er. I stedet for at lave en festival et sted, bliver der skabt den idé, at festivalen kan blive til over 3 dage og på 3 steder, og at det også handler om at aktivere de lokale ressourcer, der er på de her 3 steder. Så i stedet for at tænke festivalen som en ydelse, begynder det at folde sig ud i højere grad som en slags sommerfugl, der kan bruge de ressourcer, der er lokalt, og begynde at aktivere dem på en måde, der kan skabe en mærkbar trivsel gennem kulturfestivalen. Det her med, altså, det vi skal have fundet ud af, og det kan vi ikke gøre her nu, men det er, om vi har en bus. Med afsæt i kortlægningen af de forskellige steder og med afsæt i de her tværfaglige aktionslæringsgrupper og med erhvervsliv og unge og foreninger, begynder der at blive skabt en række nye former for aktiviteter. Klubber og menighedsråd begynder at lave en aktivitet, der handler om fra ånd til jord og fra jord til ånd, og som begynder at aktivere nogle af de haver, der knytter sig til kirkerne, og som klubberne måske kan bruge. Andre begynder at invitere FGU'er med ind i den proces, der handler om at skabe festivalen og bygge festivalen. En gammel bus, der ikke har været brugt i nogle år, bliver aktiveret som et fordybelsesrum for nogle af dem, der måske ikke har brug for en kulturfestival, hvor der kun sker en masse aktivitet. Og det er bibliotek og klubberne, der begynder at bruge den her bus på en ny måde. Et andet element er, at man opdager en utryg P-plads, som bliver omformet til et vikingemarked, som kan skabes i samspil mellem museum, skole og daginstitution. Desuden bliver der lavet en kulturrygsæk, som også i højere og højere grad kan betyde, at skolerne kan tænke kulturfestivalen som en årlig begivenhed, som man også som skoleelev kan være med til at skabe, således at den her kulturfestival også kommer på skoleskemaet. På den måde gror der simpelthen nye fællesskabende infrastrukturer ud af kortlægningen af stederne og ud af ideen om at skabe en begivenhed som en kulturfestival sammen. Det, at aktionslæringsgrupperne mødes i et fælles rum en gang om måneden, betyder, at de mere og mere får øje på, hvordan de er en del af det samme økosystem, og hvordan at de ressourcer, de har fra det sted, hvor de kommer, kan spille ind i en fælles pulje. Så biblioteket får øje på de frivillige, daginstitutionerne får øje på klubberne, de unge får øje på, hvad der er af supportsystemer rundt om dem. Så der skabes det, man kunne kalde et øko-mindset, at deltagerne oplever, hvordan de er gensidigt afhængige af hinanden, og hvordan de kan skabe mere sammen, end hvis de kun skabte noget individuelt. Denne her måde at arbejde på gentænker også, hvad et lederskab er, uanset om man har stjerner på skuldrene eller ej. Pludselig handler det gode lederskab ikke længere kun om et heroisk lederskab, der går forrest og får følgerskab, og som definerer, planlægger og kontrollerer tidsplaner og programmer. Det, der skaber et lederskab i denne her sammenhæng, det er et lederskab, der kan se, at man er gensidigt afhængig af andre. Det er et lederskab, der kan facilitere rum til, at man begynder at kombinere ressourcer på nogle nye måder. Det er også et handlende lederskab, der insisterer på at afprøve og eksperimentere noget af det, man finder i fællesskab i praksis, og se, hvad det er, der egentlig virker, ud fra en idé om, at vi kan ikke kun tænke os til, hvad der er rigtigt og forkert. Det må også afprøves i praksis. Virker det her for konkrete børn og unge på de her lokale steder? Så det er også et eksperimenterende lederskab, der hele tiden forsøger at sammenvæve mennesker og ressourcer og steder på måder, der kan skabe en mærkbar bedre værdi.
Så det er også et lederskab, der i højere grad kan stå i det åbne, at man ikke aner nødvendigvis, hvad den her proces bliver til, men at man kender processen, og at man kan skabe den sikkerhed og det supportsystem, der gør, at det bliver trygt og fællesskabe sammen. Det er også det, som Jesper fortæller om her, der er leder af kultursalonerne. Vi bevæger os ikke bare sådan fysisk at gå fra det ene sted til det andet, som er en væsentlig ting, hvis man vil opleve noget, så skal man op på sofaen. Men også at vi tør bevæge os, altså lære os bevæge rent emotionelt, men også at vi bevæger os holdningsmæssigt eller nye steder hen, så vi ikke bare bliver ved med at læse den samme forfatter, eller bliver ved med at kun at se musicals, eller kun at se ballet, eller hvad altså man, så bevægelse fra et velkendt sted til nye steder, det kræver noget mod og så nogle muligheder, og det her det er jo en mulighed for at bevæge sig over i nogle andre verdener. For eksempel for mig, som kommer fra det private, bevæge mig over i det kommunale, som jeg tænker, det er nogle meget tålmodige mennesker, hvor jeg bliver sådan, kom, nu skal vi. Men det der med lige at vente lidt og sige, der er lige noget, der skal klappes af, der er lige noget, der skal gøres på en bestemt måde, og så sætter vi i gang. Det har været fedt. Opsummerende kan vi altså sige, at det at bruge børne- og ungekulturfestivalen som en anledning til at styrke den lokale bærekraft er med til at skabe værdi på flere bundlinjer. Det skaber værdi for børn og unge, fordi det er med til at hele kommunen og civilsamfundet bliver deres supportsystem i forhold til at fremme og nære fællesskaber for og med unge. Det skaber også værdi for stedet, fordi at de lokale ressourcer involveres og bruges, så man giver mere tilbage til stedet, end det man tager. Det skaber også en form for kollaborativ værdi, fordi at når man deler ressourcer, kan der også opstå en form for gaveøkonomi eller solidaritetsøkonomi, hvor man giver gaver og gengaver til hinanden. Men der er jo også en anden værdi, nemlig at de fagprofessionelle, der er med til at arbejde på denne her måde, fortæller, hvordan det er med til at styrke deres trivsel og glæde, fordi det at skabe sammen, det skaber en social energi. Og jeg vil sige, at det, der har betydet allermest for mig, det er, at jeg har simpelthen mødt nogle mennesker, som jeg kan bruge fremadrettet, fordi der ligger så meget viden og så meget energi og så mange ressourcer, som jeg ikke kendte til, før jeg blev en del af det her. Så der er virkelig grobund for at kunne udvikle en masse spændende kultur for børn og unge. Og så vil jeg sige, at den måde, vi mødtes på, vi kommer fra meget forskellige baggrunde, det har bare givet en fantastisk dynamik, som jeg tror, jeg ikke havde mødt på andre måder. Så det har været meget nyt for mig, det her, og det har været super godt. Super godt.